Velkommen til Danmarks Royale TV, hvor det i dag skal handle om prinsesse Marie, som netop er fyldt 40 år. Og til at fortælle os lidt om det, der har vi min kollega Henrik Salling. Henrik, det er dig, der har haft fornøjelsen af at være på Amalienborg og lave det her fødselsdagsinterview med prinsesse Marie. Og du har fulgt hende gennem flere år. Hvad kan du sige om hende? Hvem er hun? Jamen, da prinsessen hun kom til Danmark sådan helt officielt, da hun blev gift med prins Joachim i 2008, der har hun jo brugt de sidste 8 år til at udvikle sig som prinsesse, og ikke mindst som mor, fordi hun er mor med stort M. Det der hersker der slet ikke nogen tvivl om. Men prinsesse Marie er også blevet et meget, meget engageret menneske i de protektioner, som hun har fået de sidste 8 år. Og så er hun frem for alt blevet fremragende til at tale dansk også. Hun har jo selv sagt tidligere, at det er som om, hun har gennemgået sådan en større transformation, siden hun kom til Danmark. Hun har skulle lære kulturen at kende, landet, historien, sproget, som hun jo er blevet rigtig god til. Hvordan synes du, hun har klaret opgaven? Jamen, jeg synes, hun har klaret den ret flot. Hun har virkelig taget Danmark til sig, og siger jo også selv, at hun er blevet dansker. Og især til det der med at tale dansk, er hun jo blevet rigtig, rigtig god. Lad os lige se et klip her, hvor hun fortæller om vigtigheden af at lære dansk. Det er meget, meget vigtigt at lære dansk, at lære kulturen og landet at kende. Når du sidder med hende under sådan et længere interview, kan hun så tale dansk, eller leder hun efter ordene? Jeg synes overhovedet ikke, hun leder efter ordene. Tværtimod bliver jeg gang på gang overrasket over, hvor nemt det falder hende. Men jeg tror simpelthen, grunden til, at hun taler så godt dansk, det er også, at hun har et rigtig godt sprogøre. Hun har jo boet i udlandet. Hun taler flydende engelsk, hun taler spansk. Og det tror jeg har hjulpet hende meget, da hun kom til Danmark og ligesom skulle lære et helt nyt sprog. Hun har sagt, det var da hun kom til Danmark dengang, hvor hun blev spurgt, hvilken forskel vil du gøre som prinsesse, og hvor er dine interesseområder. Og der fortalte hun, at det, der var vigtigst for hende i hvert fald dengang, det var at være en god hustru for sin mand. Der er ingen tvivl om, at prinsesse Marie hun er en kæmpe støtte for sin mand, prins Joachim. De ser det hele taget ud, som om de er meget, meget glade for hinanden. Oplever du dig sådan? Det er jeg slet ikke i tvivl om, at de er. Os, der er med på sidelinjen, kan jo selvfølgelig se, at de indimellem lige stjæler sig til et lille klem eller et lille kys. Og det synes jeg egentlig er rigtig, rigtig fint, at de netop gør det. At de også er naturlige over for hinanden, selvom pressen er til stede. Hvordan har hun klaret sig det der med at blive mor og bonusmor? Altså, hun er jo utrolig glad for sine egne 2 børn, prins Henrik og prinsesse Athena. Men der er slet ikke nogen tvivl om, at hun elsker rollen som bonusmor. Og hun siger jo også i interviewet, som vi lavede med hende her for nogle uger siden, at det kunne have været svært at blive bonusmor til 2 halvstore drenge. Men det har været så nemt, og hun nyder virkelig at være sammen med de 2 drenge også. Her til sidst, fortæl os lidt om, hvordan var det at sidde inde på Amalienborg og lave det her interview med prinsesse Marie? Jeg synes, det var en rigtig, rigtig skøn oplevelse. Prinsessen var meget på, og så er hun bare virkelig behagelig at være sammen med. Og jeg tror nok, jeg kom til at sige, da jeg kom hjem, at jeg kunne godt have blevet ved i flere timer. Det ved jeg nu ikke, om prinsessen havde lyst til, men det kunne jeg godt i hvert fald. Du sagde i hvert fald, at hun jo udadtil ligner denne her, hvad skal vi sige, smukke franske skønhed, som vi ser hende som, men at du samtidig synes, hun er enormt sej. Det var noget af det, du blev klogere på. Ja, det overraskede mig meget under interviewet, hvor sej hun egentlig er, fordi hun flytter faktisk som 13 år hjemmefra. Der kommer hun på kostskole i Schweiz, og så vender hun egentlig aldrig tilbage til sine forældre, fordi hun rejser direkte videre til USA. Så jeg synes egentlig, hun er utrolig sej, fordi hun i en meget, meget tidlig alder har lært at klare sig selv, og også har sluppet godt afsted med det. Og med de ord vil jeg sige tusind tak til dig, Henrik Salling. Og så slutter vi af med de her dejlige billeder af prinsesse Marie. Billedbladet. Danmarks royale ugeblad.